Alkes Have er et nyere bæredygtigt bofællesskab i Knabstrup på Vestsjælland. Det begyndte som et borgerdrevet initiativ, hvor en gruppe ønskede at skabe en ny måde at bo sammen på. Med støtte fra kommunen og i samarbejde med boligselskabet Sjælland blev visionen realiseret, med ambitionen om at skabe mere liv i stationsbyen. I dag bor her 54 voksne og 34 børn. I et aldersblandet bofællesskab, hvor forskellige livsfaser bliver en styrke. De ældre får mere liv og energi, og børnene vokser op med mange voksne omkring sig. De 40 boliger varierer i størrelse og balancerer fællesskab og privatliv, med forhave mod fællesarealerne og terrasse bagtil. Beboerne har fra start af selv været med til at forme boliger, fælleshus og udeområder. Der er bygget med fokus på bæredygtighed, træhuse, træisolering og jordvarme, samt plads til natur, dyrkning og biodiversitet. Men bæredygtighed er også socialt. I hverdagen spiser man sammen flere gange om ugen, og alle deltager i en arbejdsgruppe og et madhold. Beslutningerne træffes ved samtykke, inspireret af sociokrati. Nye initiativer opstår løbende, lige fra fællessang og yoga til mere uformelle fællesskaber. Alkes Have er et sted i udvikling, hvor man ikke bare bor, men lever sammen. Ja, eller når man træder ind i Alkes Have, så forstår man ligesom, at vi er tvunget til at komme hinanden ved. Altså, det er åbent, vi kan se ind til hinanden. Vi har, du må ikke hænge mig op på det, er det 6-7 forskellige boligtyper her. Jeg selv bor i den største, og så har vi helt ned til de mindste, som er sådan nogle nærmest lidt studieboligagtige størrelser. Og det har været et ønske om, at Alkes Have skal være et sted, hvor der er plads til børnefamilier, der er plads til seniorer, der skal også være plads til unge mennesker, hvor at budgetter kan være forskellige. Vi forsøger at sammensætte vores bofællesskab så mangfoldigt som muligt. Det er en kæmpe gave, at vi er en forskellig sammensætning af mennesker, der har forskellige former for overskud og energi til at kunne bidrage til fællesskabet. Ambitioner og ressourcer kan jo også formuleres som dilemmaet mellem, hvad vi har formuleret som det forpligtende fællesskab. Man skal være medlem af en arbejdsgruppe, man skal lægge 2 timer om ugen, man skal være på et madhold. Det har været sådan det forpligtende fællesskab. Og det er jo i praksis gået sådan, at der er nogle mennesker, der er i nogle livsfaser, hvor de har svært ved at leve op til det. Og så skal vi jo finde ud af, i stedet for at gå og slå hinanden oven i hovedet, hvordan får vi det rummet på en god måde. Og det vi endte på, det var, at man må så lave en aftale med sin arbejdsgruppe om, at jeg har brug for i 2 måneder at holde orlov. Men så gør man det på den måde, at man ikke bare får lov at sejle i sin egen sø. Så aftaler man, at jeg snakker hver 14. dag med en af jer om, hvordan det går. For man måske melde fra, fordi man har stress, eller man et eller andet. Ikke? Så man bliver fuldt og holdt og favnet. Og det gør jo også, at man er mere motiveret for at komme tilbage og yde. I hvert fald ideelt set.